La bøkker til. Oi. Tante Lotte, se. Ja? Kig lige. Oi. Hvor er det henne? Hvor er Zoe? Oi. Wow. Nå ja, Tissa. Det er forskellige farver. Det er mange, hva'? Ja, fordi de skal få aldrig skrald herovre. Er du en Zoe? Men det var jo meningen. Du er en kamp, hvad gjorde jeg i lorten her? Nå, en hiks! Ja, jeg har en der er mange sand derovre. Er det byggende? Hvad skal det bygge? Det er en abe, mamma. Hvad? Det er næsten ærgerligt, for her så går man, så kan man ikke se kakken. Nej. Se, det sker derovre. Der er ikke nogen, der kommer op. Jeg ville gerne have set nogen, der kom ned. Pas på. Den vindue der, så vi se. Den lange vindue. Hvad? Den vindue. Ja. Kan du se? Ja. Hallo. Pas på, at den ikke laver lort. Pas på, at jeg ikke laver lort. Nej, du en gang, der bare fløj imellem Johan og mig, og så ramte den lige der. Tak for en rutsjebane. Så er der bare en rutsjebane. Tante Lotte, rutsjebane. Er det en rutsjebane? Hvad er jeg? Jeg skal lige... Next. Nej. Den. Så har du set alle skraldebiler der. Hvad er jeg? Mange forskellige farver. Æber. Nej, en Hvorfor du skiftet mig? Sådan. Jeg vil godt vise jer noget andet. Ja. Hvad er det? Vil du ikke have den? Ja, jeg vil ikke have den. Du sidder jo på at tænke på, at der er løbet ud. Prøv at tænke på mig, der har mange spiller faktisk ikke i maven. Så Sara, det behøver ikke at have en ringering her, fordi du gør det nu.
En dør. Nej, en ting. En ting. Er det den der? Ja. Nå, ja. Ja, så er I. Ja. Det er svært. Ja. Jeg har tegnet den bro. Har du det? Ja. Jeg tror, du har ikke været. Ja.